Bestyrelsen er samlet i en hal i Valby, og der har været stor diskussion omkring, hvordan fremtiden for SAEF skal se ud. Diskussionerne går på den succes, som klubben har haft igennem mange år, skal kunne nå endnu større højder. Sluk lyset! Thomas Hig, Jens P., Kasper Å og Jesper Dahl sidder og diskuterer. Diskussionen går på det, der er sket igennem 90'erne og 1000'erne, som der ikke er lykkedes for SAEF. En del i at samle et boyband til SAEF. Derfor har bestyrelsen besluttet i SAEF at lave en audition til boybandet, som bliver kørt afsted på julefrokosten den 9. december i år. Og hvem andre end Jesper Dahl har man valgt som alle SAEFs Blackman som dommer til at overgå det her. Der er blevet sendt invitationer ud til alle SAEF-spillerne, og flere personer har meldt sig til audition. Så velkommen til SAEF X-Factor, SAEF Factor 2012. Velkommen til. Tak skal du have. Hvad er dit navn? I'm the cute man. The crazy Chinese in the house. So you are the crazy Chinese. Okay. Hvad kan du bidrage til i det her boyband, som vi skal til at etablere her i SAEF Regi? Hvad er dit métier? Mit métier? Jeg har en fætter. Og min fætter, han har lært mig nogle dansemoves. Og dem vil jeg gerne vise jer i aften. Okay? Og det lyder interessant. Lad mig se, hvad du kan gøre. Du har stor crowd i aften. Please. Altså, jeg kan huske, at jeg har løbet maraton. Der må jeg filme mig selv hele vejen. Det tog mig 5 timer. Ja. Så er det okay at filme mig selv? Hvis du kan lave nogle Facebook-rapporteringer undervejs, så er det værd. Helt ihjel. Okay. Vi trækker grøn tid. Okay, lad os få bare med. Men DJ, give me a beat. Gangnam Style. 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자. Hvad siger du? Ja, det er overvisende. Jeg skal have lidt mere energi, men... Jeg kan også nogle hip-hop moves. Jeg må se din hip-hop moves. Op! Body slap, turn around, din lækker fuck up, check. Har du trænet hos nogen i SAEF? Jeg har set din move før. Så okay. Nej, hvad er det nu? Jeg kommer med i det her boyband, ja. Så alle de her store popidoler, de har sådan et sejt navn. Ja. Og jeg tænker så der den her Snoop Dogg og sådan nogle ting. Jeg vil bare gerne være... Hvad vil du gerne være? Du er pink flamingo! Kan jeg få lov til det? Det er ikke set før. Du er unik på mange områder, vil jeg sige. Altså, måske har en chance, vi kan overveje det senere. Lad os se resten af... Okay, tak skal du have. Tak, Seder. Det var godt at se dig. Hej. Spændende, hvad kommer som næste. Nu, hej! Jeg er ked af at sige det, det er jo et boyband, vi auditerer til, så hvad er lige, du bringer ind til boybandet? Jeg hedder Julia Jansen. Jeg er nede fra Lolland. Lolland? Det lyder rigtig flat. Hvad kan du som fyrene gerne vil have, men ikke vil være en del af? Jeg tror så ikke, jeg kan være med i det der boyband der. Jeg har lidt ligesom en havnearbejde. Jeg hænger ude med drengene, jeg kan ryge 15 smøger på et minut. Ja, det er jo selvfølgelig en kvalitet i sig selv, men... Så har jeg været med i det perfekte minut, mand! Jeg kan bare puste kort, og jeg kan kaste med bordtennisbolde, og jeg kan flytte vand og alt muligt. Jamen,
de der piger i Thailand, kan det? Også lidt mig, tror jeg. Ja, okay, så kan man. I min fritid, der spiller jeg badminton. Det kræver udholdenhed og fingerfærdighed. Kom nu, Julia! Det har vi ikke set før. Godt gået. Men hvad kan du? Life wave! Kickflipper vildt. Kickflipper snilt. Kickflipper high. Ej, vi skal... Vi overvejer det. Første kvinde i boyband, det er altid. Og der er en med attitude. Det er måske nogen, der har noget at have det i. Lad os spændende at høre, hvad det for bidrag med. Her til vores boyband. Jeg hedder Rune Borup. Rune? Er du inde på medierne? AKA, Pretty Boy. 2009, safe. Du. Jamen, bring it on. Vis mig, hvad du har. Altså, ikke bare obvious. Ja, Altså, du har brug for et cover til dit band her. Altså, jeg var med i Fristed. Altså, jeg har brug for den eneste rigtige reality-stjerne her. Fristed, hvor langt vil du gå? Og jeg vil gå meget langt. Men din skjorte sidder jo nede i buksen. Hvad betyder det? Fuck det. Ved du, jeg har nok de bedste bis, eller de bedste... Den bedste... 6-pack her i klubben. Du har abs. Det kan jeg Lige sige. præcis. Show me your abs. Show me your moves. Show me what you do. Okay. Ja. I'm back. You're back. Jeg tror bare, vi er helt enige om, at jeg er helt bevæget på det her bane. Du er en hater på den gode måde. Goddag. Hej, hvad hedder du så? Goddag, jeg hedder Jens Gården. Jens, velkommen til Jens. Jeg hørte, det var noget med noget øl og noget harlingsøb, og jeg shortede ned fra Bryggen. Og så shortede jeg og tænkte, at jeg kunne få en robbeskred med ostersøn og bliver hvis det var der. Jamen altså, X-Factor er jo åben for alt, så Jens, hvad er det, du særligt brillerer med? Jamen, jeg tænkte, jeg kunne... Jeg har været nede i Bryggen, har I sagt det? Så shortede jeg yden om på min knapper, så shortede jeg ned. Og så tænkte jeg, om jeg kunne få en kort julekat eller et eller andet, der kunne... Altså, det er fedt, at jeg er lidt københavnersvin, men hvad er det, du siger, Jens? Helgengård. Nej, Helgengård, det er Helgengård. Helgengård. Okay, det svinger. Godt, Jens, tak for det. Vi vender tilbage. Tak for, at du mødte frem, Jens. Det var helt exceptionelt. Det må det næste er, altså det kan unægteligt overgå det her stunt, som Kom nu, gamle. Kom nu, gamle. Hvad er det? Gamle, det er utroligt, du altid er så langsom. Vi kommer for sent til audition. Kom nu. Hvem er det? Jeg synes, det er Kom så. Ej, nu åbner døren så. Øjen kommer ind. Gamle. Jeg har så ondt i min ryg, mand. Kom nu, gamle Jørgen. Hej, har du set alle de søde biler? Okay, der er mange mennesker her i dag. Hallo, jeg hedder Blackman. Hvad hedder I så? Jeg hedder Jens P. Jeg hedder Jens P. Jeg hedder gamle Jørgen Winter. Med W, eller hvad? Ja. Okay. Jamen, altså, det gode X-Factor er, at vi tilbyder jo, alle skal være velkommen til at have deres chance, så... Okay, show me the money. Men dengang jeg var i mine unge år, det er 70'erne, der er en spændsig ryg, og jeg var så god her. Det var dengang, du kunne slå et klir. Men Jens, du er ikke så meget herinde mere, synes jeg ikke rigtigt. Det er det der golf, det er... Jeg er blevet sådan helt bit, det er, når man kommer op den alder, som jeg nu er. Du er golf her. Så jeg har endda også, hvis nu vi havde lidt tid, Lenos gamle, så har jeg taget det her nye toiletgolf med. Det så lyder meget fedt, så vi kan sætte op af... sætte derude og spille golf sammen. Og det lyder sgu meget fedt. Er du klar? Ja, okay, skal vi vise, hvad vi kan? Ja, men vise, hvad I kan. Vi har jo hele publikum overvist. Vi vil gerne synge en sang, der her ligger i top 10 på det der iTunes. Er det gruppekategorien, vi kører nu, eller hvad? Ja, på det der iTunes. Okay. I en lille båd
Tak for det. Fortsæt publikum. Kom så alle sammen. Kom så, jeg kan ikke mere nu. Okay, så har vi haft 6 folk til audition her til X Factor. Og vi skal lige høre, er der nogen, der stemmer for The Crazy Shine? Nej! Vi kører efter Flower-faktoren, og der er også nogen, der har en vis faktor i forhold til anciennitet. Hvad med gamle Jørgen? Og Jens Peng! Hvor er din hånd? Nede på knæk. Nede på knæk. Det er god reklame for plaster. Og var det nogen, der bare synes, at Julias røv så godt ud i den der men måske vi lige skulle se den i en real life, bare lige så vi kan huske den. Når vi skal ud til den, så skubber vi lige ud på gulvet. Skubber vi lige ud på gulvet. Kom der, Julia! Show me the money! Der er hun nu! Har I set en håndarbejder, der kender en hende? Det har vi ikke vel, nej. Yeah! Prøv at lave bageren. Smash! Er I klar til at høre Saifs nye single? Ja! Vi har fundet et helt vildt unikt navn. Og tak fordi vi var med i det nye boyband i Saif. The Jewel Boys. Yeah! Okay, are you ready? Cue the beat. Yeah! I vores klub, de fyre, så stærke som står hårdt tiger, og den kan jeg lide. At vi et klap med stegepanden bag, og en tromme solo kan jeg give. For jeg er bare en crazy tiny, så deler du kan dø. Så lyt til mig. Saif er klubben for dig, for her i København, der er der kun et navn, som du skal huske på. Saif kan ingen slå, for vi har lækre piger med gode ankerklier. Så kom nu op og giver og lyt nu, hvad vi siger. Oh yeah! Billigere charmer alle de unge piger. Vores gode tricks, de duer. Hvorfor tager vi en tur? For selvom vi har ondt i vores krop, og ikke længere kan nogen drøm, så vil vi aldrig sige det er stop. For vi er Saif er klubben for dig, for her i København, der er der kun et navn, som du skal huske på. Saif kan ingen slå, for vi har lækre piger, gode angrebsstiger. Så kom nu op i gear og lyt til hvad vi siger. Og Saif, hvor er det dog skønt de er. Så mange dejlige mennesker. Og Saif, hvad ville vi være uden her? Ja, hver især. Oh Saif, oh Saif, oh Saif, oh Saif, oh Saif, oh Saif, oh yeah. Og håndlyset bør så godt. Min knop, den er fin,
har lækre piger. Den gode angrebstiger. Nu har vi piger og lys og gas. Tak for det.